Der kan både flyde med guld og uran, hvis der kommer gang i mineprojekterne. Det betyder penge i kassen, men det betyder også store omvæltninger for miljø og samfund. I dag er fokus på borgerne. Bliver de inddraget nok og på den rigtige måde? Velkommen til denne ekstra roulade om borgerinddragelse. Og velkommen til jer, og ikke mindst til dig, Vitus Riakitsok, Naalakkersuisok for erhverv fra Siumut. Og det her emne borgerinddragelse, det ligger under dig, så derfor så er vi selvfølgelig dig med. Hvordan synes du, at borgerinddragelsen den fungerer, som det er i dag? Som man nok ved, så har man ændret råstofloven sidste år, hvor man netop har præciseret nogle bestemmelser omkring borgerinddragelse og hvordan man kan forbedre de offentlige høringer i forbindelse med mineralprojekterne. Og jeg synes, at de kritikpunkter, som der bliver rejst i dokumentarprogrammet, er søgt imødekommet ved den lovændring, der kom sidste år, hvor man netop har præciseret forsøg på at sikre en maksimal borgerinddragelse. Ja, og nu har du jo også for ganske kort tid siden overtaget det her område fra din forgænger. Er der noget, du vil gøre anderledes i forhold til, hvad han gjorde? Jeg synes, selve råstofloven giver nogle vide beføjelser til, hvordan man kan inddrage borgerne større i råstofprojekterne. Og jeg synes, vi skal afprøve råstoflovens bestemmelser fuldt, før vi kan vurdere, om hvorvidt der er behov for at justere loven yderligere. Men som det ser ud, synes jeg, at de lover godt for en større borgerinddragelse. Ja. Hvad er det for nogle ting i loven, du sådan konkret synes er godt for borgerinddragelsen? Altså, der er jo bestemmelserne omkring vurdering af samfundsmæssig bæredygtighed, hvor man netop også har forlænget fristen for, hvor længe forhøringerne skal foregå. Og der er også frister på, hvor længe de offentlige høringer skal foregå, og der er bestemmelser omkring udarbejdelse af hvidbog osv. Så jeg synes, det er spørgsmål om at udnytte lovens bestemmelser fuldt ud. Så rammerne er du egentlig ret godt tilfreds med? Ja. Ja. Nej, Nathanielsen, IA, hvor tilfreds er du med borgerinddragelsen, som den er nu? Altså jeg kan egentlig Vitus Riakitsok ret i, at der er sket flere tiltag gennem årene for at forsøge at rette op, men der er stadigvæk 3 store problemer. Det ene det er materialerne og den form, de fremlægges i. Den anden det er borgermødemodellen. Og den tredje er den måde, man samler op, når høringerne er færdige. Der er stadigvæk problemer inden for de 3 områder, hvor vi bliver nødt til at prøve at gøre tingene anderledes fremover. Hvad kunne man gøre i stedet? Hvad man kan gøre i stedet, der kan man sige, hvis vi tager borgermødedelen, det er typisk sådan, at borgermøder er til for dem, der er gode til at formulere sig åbent i en forsamling, hvor der er flere til stede. Og så ligger det typisk på et tidspunkt, hvor børnefamilier egentlig ikke kan deltage. Så allerede der afskærer man rigtig mange mennesker fra at deltage. Så hele borgermødemodellen er vi egentlig enige med Transparency Greenland i, at prøve nogle forskellige modeller af, gøre noget andet, tage ud, hvor folk er, tyde på alderdomshjem. Men for eksempel hele den her tankegang om, hvordan inddrager man sig, den skal læres. Vi skal ned i folkeskolen, og så skal vi have børnehøringer, hvor man allerede fra barnsben lærer, hvordan involverer man sig i sit samfund. Hvad er det for nogle ting, man skal gøre for at blive hørt? Hvem er ansvarlig for hvad? Det kan børn sagtens lære, og det kan vi andre også. Ja. Sten Lynge, medlem af Inatsisartut for Atassut. Hvor tilfreds er du med borgerinddragelserne, som de er i dag? Jamen, i valgperioden 9-13, der har jeg været en af de største kritikere af den form, vi havde. Netop fordi vi netop havde hjemtaget ansvar for undergrunden, så er det ikke mærkeligt, at vi skal udvikle det her område med at inddrage borgerne i de processer. Og jeg er helt enig i Naja, når hun siger, at vi skal udvikle den her, vi skal afprøve nogle ting af, og det skal vi gøre løbende. Og jeg synes, at det forrige Naalakkersuisut har forsøgt at imødekomme det her ønske om borgerinddragelse
bliver sat i rammer. Og det er nævnt i forhold til forhøringer og så egentlige høringer. Men området, det vil hele tiden blive udsat for justeringer i den nærmeste fremtid, netop fordi området er så nyt for os. Hvad var det, du var kritisk over tidligere særligt? Jamen, jeg synes, at processerne det kørte meget hurtigt. Og jeg fandt det uheldigt, at den måde, man inddrog, for eksempel med hensyn til de tekniske termer, der blev brugt, når man præsenterede projekterne, jamen det kunne den minimand ikke forstå. Det var jeg rigtig ked af. Og det er noget, vi skal have kigget på hele tiden løbende, sådan så at selv børn kan begynde at se, jamen, hvordan gør man, og hvad er det for nogle ting, man skal Er det noget, kræve. du synes, der er blevet bedre i dag? Nej, vi er godt i gang, men vi er ikke nået det stadie, hvor alle er tilfredse. Selvfølgelig kan man ikke gøre alle tilfredse, men man kan tilnærmelsesvis skabe nogle rammer, der sikrer, at om man er i opposition eller ej, så føler man, at man er blevet hørt. Det skal siges, at blot fordi man sidder i opposition, så skal det ikke hedde sig, at så skal man bruge det her argument, at man ikke er blevet hørt. Ja. Randi Vestergaard Evaldsen, Demokraterne. Hvor står du i forhold til borgerinddragelsen? Hvordan synes du, det fungerer i dag? Nu har vi jo ikke set nogen implementering af den nye råstoflov, som der kom til sidste år, men jeg kan sige så meget, at vi altid har været imod den måde, det er, eller mange af de gange, det er fungeret på, hvor at vi også har været ude og råbe op om, for eksempel under det sidste koalition, hvor at vi mente, at der simpelthen manglede for meget borgerinddragelse. Men og det vil jeg stadigvæk mene, fordi vi ikke har set nogle nye resultater endnu. Men nu skal vi give det tid og så se, hvordan det kommer til at foregå, hvor meget vi kan nå ud. Og som vi også snakkede i den grønlandske del, så har der været borgerinddragelser siden 90'erne blev der nævnt. Så jeg kan heller ikke forstå, hvorfor man ikke har taget det op noget før, hvad det er problemet er, hvad det er, der fungerer, hvad det er, der ikke fungerer. Og så derfra tage en handleplan, som vi tager den vej, i stedet for at vi begynder at indskrænke os nu. Ja. Per Rusing Petersen, Partii Naleraq, velkommen til dig også. Hvad er jeres holdning til borgerinddragelsen? Det ligger faktisk i ordet i sig selv, ligger, at man skal inddrage borgerne. Der er nogle ting, der er utrolig væsentlige i det her. Det er, at budskabet skal nå til borgerne. En anden ting også, at faktorernes orden er ikke ligegyldige heller i sådan nogle borgerinddragelser. Det vil sige, at du ikke skal tage nogle politiske beslutninger, og så inddrage borgerne bagefter. Det er sådan lidt omvendt rækkefølge. Sådan nogle ting skal vi lære af. De fejltagelser skal vi lære af, og så gøre noget ved det fremadrettet. Det er ufattelig vigtigt, også som Sten Lynge sagde, terminologien er noget anderledes, men hvis det er sådan, eller mineselskaberne bruger offer tid og penge på en ordentlig måde, fordi jeg ved, det er lykkedes mange gange, så kan du godt inddrage borgerne på en måde, sådan at det føler sig sikre, og det føler sig, at de er blevet inddraget i selve processen i at åbne en mine eventuelt. Ja. I var allerede lidt inde på det, fordi råstofprojekter er store, komplicerede, tekniske foretagender, og det er det tilsyneladende også det materiale, der bliver lagt frem til borgerne til borgerinddragelse. Hør her, hvad formanden for Transparency International Greenland, hun sagde i dokumentaren. Groft sagt, så har det ikke fungeret. Det har ikke fungeret borgerinddragelse. Både i et spørgsmål om, at der simpelthen har været for meget, der har været for store tekster, for komplicerede tekster, til det egentlig er blevet reelt borgerinddragelse. Så det har måske netop været NGO'erne, som har forsøgt at varetage borgernes interesse, men en egentlig reelt borgerinddragelse har der ikke rigtig været. Vitus Riaketok, er det et billede, du kan genkende, det her med, at det simpelthen er for store, vanskelige tekster, man lægger frem til borgerne? I høj grad. Det er også det, vi har forsøgt at gå i møde, blandt andet ved den pulje, som vi har afsat i finansloven sidste år, som er blevet muligt, hvor NGO'erne kan søge om bevilling til hjælp, blandt andet til at indhente ekspertise, men også til at indhente flere oplysninger og erfaringer af, hvordan hvilke erfaringer man gør sig i andre lande. Så det synes jeg, at vi
fokusere på. Ja, men det er jo fint, at man kan give penge, eller folk, organisationer kan søge penge til at lave noget, men bør det ikke være selvstyrets opgave at informere befolkningen på et sprog, de kan forstå? Jo, i høj grad. Og det er jo også, det er jo ikke kun inden for råstofprojekter, at det ikke altid lykkes for de offentlige at sælge budskaber ud. Det gælder jo for alt lovgivningsarbejde, som måske kan være meget tungt og meget specifikt sprog, som almindelige borgere ikke forstår. Og derfor gælder det jo om at popularisere mange af de budskaber, ikke mindst de oplysninger, som borgerne skal bruge til at vurdere nogle projekter, om hvorvidt det er noget, man finder støtteværdigt, eller om der er nogle ting, som man godt vil uddybe yderligere, således at de får en reel mulighed for at komme med indsigelser og komme af med deres tvivlsspørgsmål. Ja. Nara Nathanielsen, hvad mener du om det, hun siger, Anita Hoffer? Jamen det understreger bare det, som I har sagt rigtig længe, nemlig at der er brug for mere tid. Fordi det her materiale, det er enormt svært. Hvis du er primært grønlandssproget, så er det meget, meget svært tilgængeligt. Meget af det her materiale, mange af bilagene kommer jo egentlig på andre sprog. Og derudover så er der mange, der ikke har en læsevandthed, altså som ikke er vant til at læse mange lange tekster. Så det er ikke den mest optimale måde. Jeg er enig i, at man skal begynde at lege med andre måder at formidle på, at bruge flere kanaler. Også det visuelle, som vi i hvert fald heroppe er meget trygge ved. En anden ting er, at det er jo meget fint, at man udvider høringsperioden fra 6 til 8 uger. Men hvis du skal som NGO søge en fond, og først vente på at få et svar, og så ud og købe en, der kan gøre det for dig, fordi man selv gør det i sin fritid, og ikke har tid til det, og så lave et høringssvar, så er de 8 uger gået. Så vi har brug for mere fleksibilitet i den her fond, som vi var rigtig glade for, at vi kunne samarbejde med den tidligere koalition om at få op at stå. Den skal åbnes mere op, hvis vi skal kunne bruge den. Hvordan kunne man gøre det? Ja, man kunne give længere tid til høringsprocessen i det hele taget. Men så kunne man jo lave en længere høring og smidiggøre og sige, jamen den her adgang, måske var det en pulje penge, man skulle have, måske skulle man strukturere hjælpen til NGO'erne på en anden måde, måske skulle man yde noget sekretariatsbistand, så de havde noget fast at trække på. Man kunne gøre det på mange måder. Er du åben for at ændre den måde, man gør det på? Altså vi gør jo også nogle tanker om, hvordan vi eventuelt kan forbedre den oplysningsstrøm, der sker fra Grønlands selvstyre. Vi har en plan om at etablere en geosurvey her i Grønland, hvor netop en del af planerne er at hjemtage de oplysninger af data omkring råstofprojekter. Og der kan blandt andet være et bibliotek og informationsskranke med videre, hvor borgerne kan hente oplysninger i sådan en survey, som kan blive til gavn ikke kun for det enkelte byer og bygder, men i høj grad til NGO'erne. Sten Lynge, er det noget, du kan genkende? Altså, kan man gøre det her lidt mere let tilgængeligt? Altså, jeg synes, at vi skal have nogle principper, der gør, at som TG siger her, det er, at den enkelte borger skal kunne ud fra de oplysninger tage stilling, og ikke bruge en NGO til at forstå indholdet af et budskab, som interessenterne nu engang sender ud. Princippet må være, at vi skal kunne kræve af de selskaber, der gerne vil udnytte vores råstoffer, at de kommer med nogle produkter, der er til at forstå, som den almindelige mand kan forholde sig til, og ikke forstå via en NGO-organisation. Men altså lige nu er der jo lidt et problem med at tiltrække nogen, der overhovedet vil bore i jorden. Skal man ikke passe på med at lægge for mange krav ekstra ned over dem? Jeg tror, jo klare krav du stiller til selskaberne, så har det noget at forholde sig til. Men det vigtige er, at man ikke hele tiden ændrer vilkårene, medmindre du letter vilkårene for dem. Det at stille krav om, at sprog skal være, termerne skal være forståelige for den menige mand, er ikke et byrdefuldt krav over for selskaberne. Ja. Per Rosing Petersen? Ja, selvfølgelig er det en balancegang på knivsæg med hensyn til, hvordan og hvorledes, om man skal leve på kravene eller ikke. Altså, men indtil videre har det jo fungeret, at der kommer et lavkonjunktur lige nu, kan vi jo lige så godt udnytte til noget positivt.
Vi hører koalitionspartierne herover, at de er rimelig positivt indstillet på at forbedre og forny råstofloven. Vi havde i går i vores ordførerindlæg, både Nathanielsens og undertegnet, lagt op til, at man brugte den der lavkonjunktur til at ændre og revidere råstofloven. Og der kunne man inkludere nogle af de ting, som vi går og diskuterer her. Ja. Den nuværende model, den bliver kritiseret i dokumentaren for at være en slags envejskommunikation, hvor at det er selvstyret, der informerer borgerne, og ikke ret meget borgerne, der egentlig bliver inddraget den anden vej. Hvad siger du til det, Vito Sujarketok? Jeg synes, det afhænger meget af hvilken aktør, der gør sig gældende her. Jeg har været med på forskellige oplysningskampagner, som har været en stor succes, hvor borgerne i bygderne og i byerne er blevet orienteret om alt, hvad projekterne indebærer. Så jeg synes, at man nok lige skal være påpasselig med ikke at generalisere tingene. Det er vigtigt, at man udnytter de bestemmelser, som loven giver allerede i dag, og jeg synes, at man lige skal give den reviderede råstoflov muligheden og chancen, før vi kan påpege nogle eventuelle mangler, men som det ser ud, synes jeg, at vi er nået et godt stykke frem. Nej, Nathanielsen. Ja, altså jeg synes, vi bliver nødt til at se på, at allerede nu er der et problem med den måde, man bruger det høringsmateriale, man får ind på. Og der har jo været kritik af, at det sekund høringsfristen er gået, så har man allerede dagen efter det færdige produkt, eller et par dage efter. Så det skaber jo mistillid til, om man så bruger de svar, man får fra borgerne. Og det synes jeg er helt reelt. Vi har faktisk en aktuel sag omkring den her TGS, der laver seismik, hvor folk indgiver deres svar i en høringsproces 4 dage efter, at man har godkendt det, så giver man firmaet lov til at ændre betingelserne for den måde, de laver seismik på, og siger, at det kræver ikke en ny høringsproces. Den slags historier giver altså noget mistillid, og det bliver vi nødt til at lytte til. Så der er allerede eksempler derude på, at det ikke fungerer i dag. Vi vil gerne foreslå, at man for eksempel placerer ansvaret i formandsdepartement, og man hæver det op over, og ikke kun skal handle om råstoflov, men det hele taget handle om borgerinddragelse og gør det lidt mere almengældende. Vito Sujarketok er jo ikke bare minister, har jo ikke råstofområdet som ressortområde, men erhvervsområdet. Alcoa vil jo for eksempel ikke falde ind under den her lov. Vito Sujarketok, svare på det. Altså lad os tage Alcoa. Der, hvor Alcoa kommer til at omhandle mit ressortområde, er blandt andet på forhold omkring EBA, blandt andet. EBA giver netop de rammebetingelser, hvor vi beskriver, hvad virksomhederne skal yde i forhold til de omgivende samfund, og hvilken tiltag virksomhederne skal yde i forhold til samfundet. Så jeg synes, der i forvejen er mange redskaber, hvorpå vi kan sikre, at virksomhederne giver til samfundet. Jeg er ikke bekymret for, at om den nugældende lovgivning er tilstrækkeligt bredt funderet. Det er den efter min mening, men altså, der vil jo altid være behov for at justere nogle ting, men indtil videre synes jeg, at den revision, der kom sidste år, har imødekommet de kritikpunkter, som omhandler borgerinddragelse og høringsprocesser, hvor det netop gælder om at øge åbenheden, men også at gøre beslutningsprocesserne mere gennemsigtige, men også for at sikre borgernes rettigheder. Og den sætter vi lige over til dig, Randi Vestergaard Evaldsen. Vi taler om den her mistro og mistillid, der er til mange råstofprojekter har været. Hvorfor tror du, det er? Igen, der har været for dårlig borgerinddragelse, og det er noget, vi skal have rettet op på nu. I udsendelsen, der kunne vi også se, at Ove Carl Bertelsen, han giver jo embedet skylden for, at der ikke har været borgerinddragelse nok, og Jens Erik Kirkegaard, han giver politikerne skylden. Det her, det er altså et fælles ansvar. Vi kan ikke give den ene eller den anden skylden. Vi skal samarbejde om det her, for at det skal lykkes. Det handler ikke kun om, at det skal tilgodese koalition eller opposition. Det er også alle sammen, det handler om, og det er et fælles ansvar, vi har for vores borgere her. Så selvfølgelig så skal vi samarbejde om det her, og vi skal have de bedste ting ud af det her, fordi befolkningen skal være informeret om de kommende projekter, vi skal have. Og den her
lov, der er blevet ændret, den skal vi selvfølgelig se, hvordan den bliver implementeret, hvordan den kommer ud i virkeligheden, og hvordan den egentlig fungerer. Selvfølgelig hen ad vejen, så skal vi jo se, om der er nogle ændringer, vi skal have kigget på, om der er nogle andre muligheder, vi skal kigge på, mens det står lidt stille. Så derfra, der kan vi også igen, når der skal være en lovændring igen, så måske se, jamen, hvis vi går den vej frem for, at vi går den vej, så er det måske der, vi skal tage fat. Ja, for Victor Turriaga, når jeg hører dig, så lyder det som om, at det hele det faktisk går ret godt. Men når jeg så til gengæld sidder og ser dokumentaren Miner med folkets mandat, så kan jeg høre, at alle NGO'erne synes, det går ret dårligt. Hvorfor det? Hvorfor er I så uenige om det her? Gør det indtryk, hvad de siger? Altså det selvfølgelig gør det indtryk på mig, når der er nogle grupper af borgere, der er utilfredse med visse ting i forhold til, hvordan vi forvalter vores ansvar. Derfor er jeg selvfølgelig også meget lydhør over for de kritikpunkter, der rettes, ikke kun i forhold til selvstyre, men også på, hvordan vi fremadrettet kan sikre, at borgerne kan føle sig sikre og have tilstrækkelig viden til at kunne være med til at træffe nogle beslutninger, som vi politikere blandt andet skal foretage, ikke kun i forhold til råstofprojekterne, men også til store industriprojekter som Alcoa og mange andre kommende projekter, som vi skal forholde os til. Ja, nej, Nathanielsen, det går rigtig godt, siger Naalakkersuisut. Det går rigtig dårligt, siger NGO'erne. Hvad siger du? Jeg siger, det kan gå bedre. Jeg anerkender jo, som jeg startede med at sige, at der er sket meget, men vi er der bare ikke endnu, og det synes jeg, vi skal lytte til. Jeg er enig med Sten Lynge, når han siger, jamen egentlig så vil selskaberne jo gerne det her, hvis vi fortæller dem, hvad vi kræver af dem. Men der, hvor jeg oplever desværre, at det måske fejler, det er på myndighedssiden. At der bliver vi nødt til at se os selv i øjnene og sige, det er jo altså også os, der måske ikke har været åbne nok, eller fanget tingene tidligt nok, eller været villige nok til at lege med plejer, fordi vi gør meget af det, vi plejer, og det fungerer ikke. Så jeg tror, at egentlig så ligger der noget at arbejde med på myndighedssiden, hvor vi skal være tydelige omkring det her, og det er også derfor, jeg foreslår, at vi løfter det op til at handle om andet end bare råstofprojekter. Så har Olsvig havde på forsamlingen i 14 et forslag om at implementere Aarhus-konventionen. Det afviste den tidligere koalition. De siger, jamen vi er allerede i gang med at undersøge, hvordan Aarhus-konventionen virker i Grønland. Den rapport blev færdig 21. juni 14. Vi venter stadigvæk på en oversættelse. Det er 8 måneder siden. Altså, vi kan gøre meget. Det er bare med at komme i gang. Er der noget af det, du vil gøre noget ved, Victor Turriaga? Det er nok ikke kun i relation til Aarhus-konventionen, at vi bør gøre noget. Og Aarhus-konventionen, som er en konvention i forhold til god praksis for borgerinddragelse. Borgerinddragelse, miljøbeskyttelse osv. Men det er jo ikke kun der, hvor vi skal vurdere tingene. Jeg synes, de bestræbelser, vi har i forhold til at have en mere gennemsigtig administration, vises, at vi i hvert fald bevæger os i den rigtige retning. Vi har en antikorruptionspolitik, som vi netop arbejder på inden for råstofområdet, hvor den ansvarlige mene, Naalakkersuisut, netop arbejder på et udspil omkring antikorruption, at der ligger forhold omkring, hvordan vi kan sikre en mere fair behandling af borgerne, ikke kun i administrationen, men også i forhold til, hvordan vi sikrer, at virksomhederne ikke snyder borgerne. Ja, for generelt. Gennemsigtighed er jo absolut noget, der spiller meget ind her, og det er noget af det, som professoren Anne Merrild, hun peger på, at det er måske et helt stort problem. Der er ikke gennemsigtighed i selvstyret og i de processer, der ligger bag beslutningerne og ligger efter dem. Hvad siger I til det? Er det noget, I kan genkende? Ja. Nej, Nathanielsen. Jamen, det er noget, vi godt kan genkende. Der mangler åbenhed og gennemsigtighed, og det igen tror jeg, det ligger noget plejer i den måde, vi har tænkt vores administration på, og det er noget, det tager lidt tid at ændre, men jeg håber, at alle har fanget nu, at det er altså den måde, man gør det på i 2015 og fremover. Det er meget mere åbenhed, og det er ikke noget, vi mister noget ved. Det er noget, vi vinder noget ved. Og det handler ikke om at udlevere forretningshemmeligheder. Det kan sagtens klares på en måde, hvor man er åbne.
stadigvæk Per Rusing Petersen, har du nogle konkrete bud på, hvordan man kan sikre bedre borgerinddragelse? Nu sagde Naja faktisk magisk ord, som jeg vil have sagt, fordi det er også et knivsæg med hensyn til, hvordan overledes, om det er forretningsforbindelse eller forretningshemmeligheder, vi skal udlevere, eller om det er IBA eller SIA, eller hvad det nu hedder alle sammen. Altså, det er jo utrolig vigtigt, at man adskiller tingene på en klar måde, og så jeg har fuld forståelse for de udsagn, der bliver sagt her, fordi vi har et problem med hensyn til transparent der mangler gennemsigtighed. Sten Lynge, hvad mener du konkret, man kan gøre for at sikre den her bedre borgerinddragelse? Jeg tror, at vi skal passe på, at vi ikke skal bruge plejer, fordi området er så nyt for Grønland. Så med hensyn til administration, der vil jeg sige, i forhold til forslaget for finanserne for 2015, der synes slået til lyd for, at vi skal passe på med at spare alt for meget fra administrationen. Netop fordi, at vi kan frygte, at den kvalitet, vi nu engang forsøger at få, kan blive forringet, hvis man begynder at mindske administration. Har du nogle konkrete bud? Du vil gerne have, at man ikke sparer så meget på administrationen. Hvad kunne ellers sikre bedre borgerinddragelse? Jamen det er, at vores administration bliver bedre uddannet til det her, og hele tiden bliver opdateret i forhold til ny viden, som skal præsenteres til det folkevalgte minimum, sådan så at man har noget at arbejde med. Ja. Randi Vestergaard Evaldsen, konkrete bud. Hvad mener du, man kan gøre? Jamen, vi skal jo skal først og fremmest lægge en strategi for, hvad det er, borgerinddragelsen skal indeholde. Men jeg vil jo klart komme med nogle bud angående åbenhed, synlighed, ærlighed, transparens også. Men hvordan sikrer man det? Jamen, det gør du jo gennem, altså man skal være meget bedre til at inddrage borgerne, og de kanaler, man hidtil har brugt, har garanteret ikke virket, fordi ellers så vil 60% ikke svare, at de ikke har været hørt nok. Så der er nogle ting, til uran? I forhold til uran godt nok, men der er jo nogle, det viser jo bare, at der er nogle huller et sted, som vi i fremtiden skal have lukket, og en af de ting, vi skal bruge, det er jo helt sikkert Facebook for eksempel, hvor vi når ud til rigtig mange. Nej, Nathanielsen, hvad mener du, man skal gøre? Jamen, vi skal, som jeg startede med at sige, lad os øge demokratiforståelsen i samfundet. Hvordan påvirker man sit samfund? Lær vores børn det. Have nogle projekter, der kører om, hvordan man bruger de her ting, og hvorfor man skal bruge dem. Hvorfor man skal engagere sig. Der tror jeg, vi mangler noget. Så skal tingene være meget mere let tilgængelige. Vi skal ud de steder. Det er ikke kun Facebook, jeg er enig. Vi skal være der, hvor de unge også er. Men vi skal også ud på alderdomshjem. Vi skal også ud i daginstitutioner, der hvor børnefamilier er. Vi skal lege lidt mere med formen. Og så skal vi lade være med at forvente, at folk bare stiller sig op i en samling og siger noget. Det er nogle gange, som det også bliver sagt, så gør vi tingene anderledes. Og det bliver man nødt til at sætte på formel. Vitus, plejer er ikke ret populær. Hvad vil du gøre for at sikre, at der bliver dialog om, at man kan gøre det her på en bedre måde i fremtiden? Altså det bedste skridt, efter min mening, er jo selvfølgelig at skele til, hvad det internationale praksis er inden for området. Fordi jo mere erfaring vi kan høste, som andre har gjort i forvejen, jo bedre vil det være for Grønland. Men dertil, som der også blev sagt, det er jo vigtigt, at der også er kontinuitet og stabilitet omkring råstofområdet, hvor vi selvfølgelig skal være påpasselige om, at vi ikke ændrer den lovgivning, vi har hver andet år. Fordi hvis der er noget, som investorer og mineselskaber er bange for, så er det jo netop den manglende kontinuitet og stabilitet, ikke mindst i et samfund, og derfor er det en balancegang efter min mening. Men der er både politisk, NGO og folkelige krav om, eller i hvert fald håb om, at der kan blive bedre borgerinddragelse. Vil du sætte dig ned med de forskellige og finde ud af, hvordan man kan gøre det bedre fremadrettet? Det gør vi løbende. Nogle af de ting, som vi kommer til at gennemføre, er jo netop, at vi forbedrer de vejledninger, der er på VSB-området, som vi skal præsentere her i løbet af foråret. Og vi har løbende oplysningskampagner, blandt andet om uran, hvor vi netop har en uvildig ekspertgruppe, der er på rundrejse i Sydgrønland blandt andet, så vi gør noget i forhold til borgerinddragelsen, men det kan altid blive bedre.
Der, hvor de måske kan halte, det er tilgængeligheden af de informationer, som der er inden for området, som vi skal gøre tilgængeligt. Og der er selvstyrets digitaliseringsstrategi jo et af de områder, hvor vi ved, vi kan gøre informationer mere tilgængeligt for almindelige mennesker. Nu bliver der nævnt sådan noget som Facebook, altså elektronisk adgang til information er en af de bedste måder, hvorpå vi kan sikre, at borgerne har adgang til information. Og det bliver alt, hvad vi når for nu. Ja, der bliver ikke mere Roulade Bare for den her omgang. Vi er tilbage den 26. marts. Her er emnet folkeskolen. Vi ses.